Der skulle have stået... Du er for lille til at skal have en bog af. Hold da kæft, mand. Jamen, så ikke bedre at stille den tyk på bagved, sådan at den holder mere. Det holder fint. Ej, nu er vi fine. Nu ligner vi den. Ej. Kan du ikke se, hvem vi ligner? Nej. Nu kan vi godt være i tv. Jeg synes faktisk, det var bedre før. Du sidder bare helt over i det der. Der skulle faktisk stå venner med benefits, men det blev det ikke til. Venner vi blev. Det er også sjovt. Det er også sjovt. Godt. Vi optager. Ja. Susanne? Ja. Hvorfor er det egentlig, at vi er så gode venner med Marie? Marie, hun er en ven, der er loyal. Hun er ægte interesseret i de mennesker omkring hende. Hun har humor, og hun er ordentlig. Hun er meget respektfuld, og hun giver en tryghed til de mennesker, der er omkring hende. Ja. Hvad med dig? Ja, altså det er jo musikken, sangen vi har sunget sammen, der også har gjort, at vi er blevet stærkere. Det er, hun er også ærlig, når det går ondt. Det kan jeg godt lide, fordi så, det er jo en skovler, træder en blade. Så har Marie et kæmpe ego, men på den gode måde. Og hvordan? Jamen på den måde, at selvom Marie godt ved, at hun måske er bedre, så er der stadig plads til dig også. Mm. Bo og Susanne har spurgt, om vi vil sige noget om Marie og Johanne, nu hvor de skal giftes. Okay. Mm. Hvad er det første, du tænker på? Jamen, det første, jeg egentlig tænker på, det er, at eftersom Marie er min bedste veninde, hvor er min invitation til det bryllup? Altså, did I get one? No, I fucking did not. Okay? Sådan noget som de 3 musketerer og sådan nogle ting. Og vi har været meget afsted. Ja. Meget kulturelle. Det er jo nok, det har hun jo så lært mig. Mm. Sådan noget, det var ikke sådan noget, jeg gjorde mig i. Men virkelig mange fede oplevelser. Og så vores rejse, vores ture jo også, de også var rigtig. Hvor har det været henne? Ja, altså, vi var på Færøerne, hvor hendes mor var med. Fantastisk flot tur, smuk tur. Og så har vi været i Berlin. Helt fantastisk bytur. Fede oplevelser. Det er jo en by, der er rig på det hele. Og der havde hun lavet en lille overraskelse til mig. Ja. Der var en af dagen, der sagde hun, der skulle vi ikke, der havde hun bestemt, at der vidste jeg lige nok, hvad jeg skulle. Og vi står op om morgenen og tager afsted, og kommer ud til det her fine hus. Og jeg tænker, det er da et fint hus, og vi kommer ind i det her hus her, og jeg tænker, det er da sådan lidt. Og så siger hun til mig, kan du ikke se, hvad det er? Så siger jeg, nej, det kan jeg ikke rigtigt. Det er det her David Bowie har boet. Nej, det har han ikke, siger jeg så. Jo, siger hun så. Det har hun selv slået op i den her bog. Der var så bare 2 sider, der havde siddet sammen. Så vi stod faktisk ude ved en kendt kunstner. Ved du så, hvem kunstneren var? Nej, jeg kan ikke huske, hvad han hedder i dag. Hvor enige er I om playlisten til fest? Super enige, hvis hun bare ikke rører ved en. Nej, jeg har svært ved at blive enig med playlister. Og det er vist ikke kun med playlister. Nej, men man kan sige sådan, forskellen på os er jo generation. Fordi jeg er jo det ældre end Marie, så har vist hende en del af noget ældre musik. Hun har vist mig noget af det, de kalder musik, af det nyere. Men Marie er jo sådan, ligesom jeg er. Hun kan godt lide at opleve ny musik. Og lytte til ny musik, og finde ny musik. Og der er vi meget ens. Mm. Hvordan er hun egentlig talt med dig? Og musik? Ja. Jamen, der tror jeg, hun har det lidt nemmere. Ja, men du har jo heller ikke musiksmag. Hey. Ej, jeg går nok ikke lige så meget op i musik på samme måde, som dig, Marie, gør. Mega dårlig musiksmag. Altså, Marie og musik, det er bare skidt. Ja, altså Marie hader musik. Altså, det eneste, hun ikke hader, som jeg har stødt på i hvert fald, det er ABBA. Altså, når vi træner i træningscenteret, ikke? Marie, hun står der, hun får sin push-up BH på, går på det der løbebånd, ikke? Så er det bare Dancing Queen.
Altså på fuld udblæsning, ikke? Dancing Queen. Skriger løs, ikke? Og samtidig så tænker man bare, ej, ad. Og det var repeat, Dancing Queen. Ja. Så var vi nogle stykker, der havde været til salsa en gang imellem i Aarhus. Og så spurgte jeg naturligvis også Marie, om hun ikke skulle med til salsa. Og Marie, hun ville bare ikke med til salsa. Og det kom hun aldrig. Senere, så fandt jeg jo så ud af, at til salsa, der altså danser man jo mand-kvinde. Og vi fandt jo senere ud af, at Marie, hun danser kun med damer. Altså man kunne godt mærke, da vi lærte Marie at kende i bofællesskabet, at hun kom hjemmefra. Hun havde ikke sådan rigtig boet selv før. Og det er faktisk også noget med, at altså, da vi boede med Marie, der spiste hun jo faktisk ret meget kød. Ja, jeg kunne ikke følge med. Nej. De kaldte hende midler for ude i byen. Hun spiste kød og majs fra dåse og agurkemadder på rugbrød. Ja. Og så kan jeg huske, og det må du også kunne huske, når vi manglede glas eller tallerkener, så gik vi bare ned på Maries værelse og hentede det. Ja, så kan jeg faktisk huske, at Johanne er den, der fiser rundt efter børnene ude i haven. Og mens vi andre, vi bare sidder herinde og snakker. Og det var bare mega fedt at se, at både at vores børn var så trygge med Johanne, og det var også bare tydeligt at se, at Johanne hun faktisk nød. Ja, det var det også, altså, det er jo fedt. Og jeg tror også, altså, uden pis, jeg glæder mig til at se, når de skal være forældre. Det gør jeg også. Ja. Det bliver så godt. Ja, hvordan de kan få ødelagt det barn er. Johanne og børn, det er bare godt. Jeg tænker, der kommer en hel stribe af børn. Marie havde børn. Ej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, Marie havde børn. Marie har sagt til mig masser af gange, børn, klamme, nej tak. Okay. De ville jo have den her bitte hund, og fandt den her bitte søde Shiba, Aki, som han hedder. Og han er jo blevet deres lille barn, kan man sige. Deres lille søn. Og Jeg husker faktisk lige noget i forhold til, hvad de skulle have ham. ja. Fordi det var noget med, at Johanne, hun ville vældig gerne have ham. Ja. Ja. De skulle bare lige ud og kigge, hvad der var. Men som jeg husker det, så tror jeg faktisk, de kom hjem med en aftale om, at de havde fået en hund. Marie havde hunde. Er du sikker på det? Jo, det var så masser af gange til mig. Nå, Ja. Men Josefine ville have en hund. og Johanne. Ja. Ja. Rød hund, det har du nu, Marie. Nej. Tillykke med det. Hvad er det næste? Et hvidt stakit, ikke? Ja, sådan lidt straight acting. Ja, Ja. straight acting. Mm. Har du egentlig nogle spilleranekdoter med Marie? Der er mange. Men jeg tror, jeg tager den fra min sidste fødselsdag, hvor hele min familie var her. Og så skulle vi spille Trivial Pursuit. Og der siger min familie mere eller mindre i munden på hinanden, at Bo og Marie må nok hellere være sammen, fordi at, så bliver det ved med at være god stemning. Ja, og det kan jeg også ikke genkende til. Og ja, det er sådan, det er. Vi vil vinde. Marie vil vinde. Jamen, det er jo nok sådan, at jeg er lidt det stik modsatte. Jeg synes, det er sjovt at spille spil, og så er det nok bare et plus, hvis jeg vinder. Det er ret tydeligt, at sådan har Marie det nok ikke. Og det faktisk nok også går hende lidt på, at jeg har det sådan, når vi spiller. Jeg husker især et backgammon-spil, hvor vi sidder i køkkenet i mit bofællesskab, og jeg bliver bare ved med at vinde. Og det ender faktisk sådan, at Marie kaster rundt med de her backgammon-brikker, fordi at
Både fordi hun taber, men nok også fordi, at hun ved, at det ikke betyder særlig meget for mig at vinde. Så det er sådan dobbelt op på frustration, tror jeg. Jeg ved ikke, har du været med til at spille med hende? Ja. Ja? Marie hader brætspil. Det ender altid med, at Marie bliver frustreret, fordi vi er tvunget hende til at spille brætspil. Josefine sidder bare der og griner. Johanne. Ja, og altså, så ender det med, at Marie hun bliver aggressiv, slår en eller anden, oftest Bo, og så er der bare dårlig stemning. Mm. Ja. Ja, det er også noget med, at Johanne har sparket Bo, ikke? Synes jeg. Jo, men altså, vold søger vold, jo ikke? Altså, Ja. mage søger mage. Mm. Ja. Det var fordi Marie kom hjem og havde været i byen, og så sidder vi et par stykker ude i køkkenet. Og så kommer Marie ind, og hun er så glad og også lidt undrende, fordi der var en, der havde spurgt hende, om hun ville med hjem og have kaffe, da hun stod i lyskrydset og var hjem, og han stod med en kop kaffe i hånden, han havde lige været i 7-Eleven. Og så Marie, hun kigger bare på ham og siger, nej, jeg er slet ikke gammel nok til at drikke kaffe. Og så skrev vi jo af grin, fordi Marie, hun vidste ikke lige, at kaffe, det betød, om hun med hjem og have sex. Så det var virkelig sjovt. Den popper altid ind i Så det er det nye, vil du med hjem og se min frimærkesamling? Ja, og den kendte Marie ikke. Og det var sjovt. Hvordan tror du egentlig, en date med Marie foregår? Altså det jeg ved derovre, det er, at Marie, hun pøser lipgloss på, ikke? Altså bare lipgloss, sådan på grund af læberne hele tiden, ikke? Og grunden til det er fordi, at jeg er hendes bedste veninde, og jeg har kørt det der lipgloss rundt i munden på hende, ikke? Og hun siger bare hver gang, det er ikke nok, kør det rundt på min læber, ikke? Og altså, nogle gange så er man nødt til at sige stop, ikke? Fordi til sidst så sidder hun jo kraftedeme med, at det hele klistret sammen på hende. Og så samtidig, ikke, så får hun en eller anden 12XL Christiania t-shirt på, atomkraft, nej tak på ryggen, ikke? Og peace, love and harmony. Ja. Ja, dårlig tøjsmag, ikke? Kæmpe push-up, det var. Altså, helt op til hagen, altså. Ja, hvad fanden er det? Vi skal nok også lige sige noget positivt. Jo. Altså, Josefine er... Johanne. Ja. Altså, hun er jo mega rummelig. Altså, Ja, det er hun. Best friend her. Jeg ved, hvor kæmpe mundfuld Marie er, ikke? Mega mundfuld. Kæmpe mundfuld, ja. Stort tillykke, Josefine. Men altså, god fest. Ha' en fantastisk dag. Ha' et fantastisk liv. Uden os.